Hej med dig, Kim. Hej. Du, vi skal lige have låst bagdøren, du. Nå, Hvor er det, den er henne? det er lige herovre, Leif. Kom. Det er der været noget med ham, Christian, hva'? Ja. Ikke begyndt at slå eller sådan noget, vel? Jeg tror ikke, han kommer tilbage nu. Nej. Hvad er det, den vej her? Det er lige herhen, du. Det er jo vinkælderen. Ja. Smukt. Det er lige der med det, Kim. Hvad fanden er det, du laver? Hey, han blev slået ind. Ja, det er altså. Jeg kan ikke have de voldsmænd til at rende rundt. Michael. Bare lad, som man ikke er. Det er fra min søster. Kære den, der finder det her brev. Brother Mike. Gider ikke snakke med ham der. What? Don't. Hvad gjorde det ham, Michael? Helene, tag nu helt roligt. Ja. Jeg har snakket med Christian. Han er så hjem, han er skideked af det. Er det rigtigt? Ja, han er bare rolig nu. Nå, okay. Vi kan ind og snakke om det senere. You probably just, tucked him to bed there, kissed him goodnight. Like the little brother you are, right? Huh? Er der problemer med dig, eller hvad? Bitch. Hvad? What? Hvad? What? Hvad siger du? Bitch. Hold op, Michael! Lad være, Michael, lad være! Michael, lad være! Michael, lad være! Lad være, Michael! Stand mig op, du går! Lad være! Hold så op, for helvede! Lad være! Du holder også op. Lad være! Du holder dig væk! Ja, må undskyld, jeg forstyrrer igen. Så i 1974 kom du, min mor, ind på kontoret og så din søn på alle fire, og du så din mand uden bukser på. Undskyld, at du kom til at se din søn sådan. Undskyld også, at din mand bad dig om at forsvinde, og at du uden tøven gjorde det. Undskyld, at du er så forløgn og forrådnet, at jeg håber, du dør af det. Og undskyld, at de alle sammen er sådan nogle svin, at de bare sidder og hører på en hyggeligske pis. Undskyld også, at din mand i 30... Må jeg gerne få lov til at tale færdigt? Må jeg gerne få lov til at tale færdigt? Kom så, stop her. Så er Slip det der, når man taler færdigt. Kom nu ud med dig. Kan du godt slippe det der? Kom nu ud med dig. Du skal nok få dit tøj. Bare få mit tøj. Tag nu bare. Slip. Kom, slip. Hej, far. Kan han se dig nede i pejstuen om 5 minutter? Fanden savn, ikke skub mig. Du er nok to. Hej, Bent. Godmorgen. Hvad fanden, din gamle blik til ud, mand. Og så? Hej. Hej, far. Hej, deroppe. Prøv at se. Nej, det er på den anden side. I deroppe ved lampen. Deroppe, hvor lampen sidder fast. Kære den, der finder det her brev. Du er nok